Enkelte byer, temperaturer mellem 1 og 3 grader. I morgen onsdag sol, men også byer flere steder. Nå. Og temperatur omkring 5 grader, en lidt til frisk vind. Nå, der sviger ikke. Ja. Nå, er vi pirat? Ja. Nå. Så. Der kører vi. Derud, ja. Og vi tager lige halen rundt for at se, om det der er stadig der. Der er noget nyt, der er blevet opdateret til en telefon, der skulle kunne justere, hvis man sidder og ryster lidt på sin hånd. Ja. Det er faktisk det, man ser lige ude vinduet. Jeg synes, det er mere blå. Ja, det er lidt mere blå. Det er rigtigt. Det er mere sommer. Ja, end det er i virkeligheden. Det er faktisk rigtigt. Det har jeg aldrig tænkt på. Jo, himlen er det grønne, når jeg er mere blå. Skyerne. De er lidt tungere. Ja, men himlen, hvad er ved, den er mere blå. Ja. Som Knud. Det er bare for os. Ja, men der kommer vi til at gå en tandstenus. Flere behagelige sange. Radiofag. Det er det gamle uld.